Det er bare 4 tegn igen før Jesu genkomst, og dette kan ske om få dage ifølge Bibelen. Store tegn vil gå forud for Jesu tilbagekomst, og de fleste sker allerede. Men kronologisk genstår disse 4. Slutten på nådetiden, Guds ord, viser os, at nådetiden, altså muligheden for mange til at omvende sig og blive frelst, snart vil tage slut. Trængselens tid. Dette er perioden, som vil komme efter nådetidens slut. Mange vil blive overladt til Satans magt, noget som vil skabe en trængselstid uden sidestykke, som beskrevet i Daniel 12. Påbuddet om dyrets mærke, denne hændelsen er nært knyttet til trængselens tid, som vil manifestere sig på jorden. Snart vil mange måtte have dyrets mærke. Planes fald. Til slut vil den sidste hændelsen, som går forud for Jesu genkomst, være planes fald, slik det er beskrevet i Bibelen.